Hej og velkommen til den her video. I dag er jeg taget udenfor, fordi at jeg skal ned i den lokale, så jeg kan lige over på et tidspunkt. Så tænker jeg bare lige, at jeg vil sige noget til omkring det her. Det er godt nok pissekoldt ud. Jeg har taget jakke på. Jeg plejer normalt og så gå uden jakke. Men i dag har jeg taget jakke på, fordi at det er koldt, og det blæser af helvede til. Så ja. Men og jeg tænker også, at det var en skide god idé til at filme udenfor, når jeg sådan går. Yes. Hej hej. Som sagt, så vil jeg jo sige, at det er jo koldt, og det regner også lidt, så... Men det er heldigt med, at jeg ikke... At det ikke regner lige nu, så det er jeg rigtig glad for. Det blæser lidt, hvor det er rigtig koldt, så... Men som sagt, jeg er på vej ned i den lokale, og jeg går jo sådan lige og tænker på, hvad jeg så skal lave i næste video, så jeg tænker bare, at jeg lige vil lave en video nu. Så, men som sagt, hvis I kan lide videoen, så subscribe og like den her, så se mere til mig, og så ses vi i næste video. Hej hej!